Hej og velkommen til LeoCall, og velkommen til den første tutorial, som kommer til at omhandle, hvordan man opretter nye brugere i systemet. Ude i venstre side har vi menuen, hvor vi kan se, at der er et menupunkt, der hedder brugere. Under det, der kommer alle brugerne til at ligge, simpelthen alle brugere af dit nye LeoCall. Og for at oprette den, I kan se, at jeg ligger der og hedder Jens Jensen, og man kan se nogle oplysninger på mig. For at oprette en ny bruger, der trykker man lige op over her på oprette ny bruger, og vi vil selvfølgelig gerne oprette vores første caller, som man normalt vil bruge som sælger for eksempel. Der er flere forskellige brugertyper. Vi skriver lige et navn og en e-mailadresse. Og et telefonnummer. Og lige så snart jeg klikker her, bliver der sendt en e-mail til den e-mail, som står her. Og lige så snart at brugeren, den nye bruger af systemet, får den e-mail, skal personen trykke på et aktiveringslink. Og så åbner en side op, hvor man kan skrive sit nye password ind. Og lige derefter, når man har gjort det, så er man klar til at køre i LeoCall.